Jamen, jeg er også taktisk lige at få sat mig ned bagved, og jeg har kun 15 minutter, så der gik vist det første minut, så herfra, så går det stærkt. Så spids ørerne. Men udover det, så er jeg også glad for at se jer. Jeg er rigtig, rigtig glad for lige at kunne få lov til at komme og holde andagten her. Bare lige sådan helt ultrakort om, hvem jeg er. Så hedder jeg Nikolaj. Jeg er 30 år gammel. Jeg er gift med min dejlige kone Linnea, og vi bor inde i Københavns Nordvestkvarter. Der har vi boet inde i 4 års tid efterhånden. Ja, jeg har boet i København de sidste 5 års tid, tror jeg, jeg læste min bachelor i teologi og mission inde på Dansk Bibelinstitut. Ja. Det var sådan helt ultrakort om, hvem jeg er. Jeg har glædet mig til at komme. Det har jeg ikke gjort så længe, fordi jeg lige kom ind på et afbud her i sidste uge. Men jeg blev spurgt, om jeg ville holde en lille andagt, eller en lidt forlænget andagt. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne. Og jeg vil gerne dele nogle tanker med jer, som jeg har gået sådan og tænkt lidt over ud fra nogle vers i vores Bibel. Og dem skal vi prøve at kigge lidt på nu her lige om lidt. Først vil jeg bare lige kort bede. Herre Jesus, tak, at vi har dit ord. Jeg beder dig om, at du vil åbne vores hjerter for dit ord nu. Jeg beder dig også om, at du vil åbne dit ord for vores hjerter. Jeg beder dig om, at du, Helligånd, vil føre og drage os derhen, hvor vi ikke selv formår at gå. Det beder jeg dig om i dit navn. Amen. Yes, de vers, vi skal prøve at kigge på, står i 1. Peters brev, kapitel 2, vers 1-3. Det er egentlig kun sidste del af vers 3, jeg sådan lige skal bruge, men jeg synes ikke lige, jeg kunne hive det ud af sammenhængen. Så jeg læser dem lige op her. Hvis du har en bibel, så kan du prøve at slå op. Der står sådan her: derfor skal I aflægge al ondskab og al svig og hykleri og misundelse og enhver bagtalelse, og som nyfødte børn hige efter ordets rene mælk, for at I ved den kan vokse op til frelse, så sandt I har smagt, at Herren er god. Og videre, eller et andet sted i Gamle Testamente, i Salmernes bog, kapitel 34, eller salme 34, vers 9b, står der sådan her: at smag og se, at Herren er god. Altså smag og se, at Herren er god. Det er ligesom de to ting, der går igen her i begge de her skriftsteder. Det handler altså om at smage og se, at Herren er god. Det er noget af det, som vi lige kort skal prøve at se på i den her andagt, fordi det er sådan en spændende ting, men det er også sådan lidt en finurlig sætning at læse, og så prøve at tænke lidt videre over det her med Herren, det her med at smage og se, at Herren er god. Det her med Herrens godhed, det har mange af sangene allerede omhandlet, og det er også noget, som vi kan sætte i relation til rigtig mange forskellige ting i vores liv. Alle mennesker oplever også Guds godhed sådan på den ene eller den anden måde. Og det er sådan set lige meget, om man er kristen eller om man ikke er kristen, så vil man sådan på et tidspunkt opleve Guds godhed. Fordi at den eneste grund til, at jeg står her nu, at mit hjerte slår, at dit hjerte slår, at der er liv i os mennesker, at der er liv i dyrene, at der kan vokse korn på marken, så vi kan få mad og blive mætte, det sker udelukkende takket være Gud. Det er altså en del af Guds sådan almene godhed mod skaberværket. Det kunne der siges rigtig mange gode ting omkring. Det er så ikke det, jeg har valgt at dykke ned i den her andagt. Men her skal vi prøve at se på Herrens godhed sådan set i forhold til frelsen. Fordi Guds kærlighed gennem hans tilgivelse og hans universelle ønske om at frelse alle mennesker, det vidner om det dybeste og det inderste i Guds godhed. Og det finder vi i evangeliet. Gud, han var nemlig ikke tvunget til at komme og tilgive os. Han var ikke tvunget til at komme og frelse os. Det var han faktisk ikke. Gud, han gjorde det for sin egen skyld. Og i Jesajas bog, kapitel 43, vers 25, der siger Gud sådan her: det er mig, kun mig, der sletter dine overtrædelser. For min egen skyld husker jeg ikke på dine synder. Det er Guds inderste, og det er Guds dybeste godhed mod os mennesker. At han valgte at bøje sig ned, at han valgte at komme her til jorden for at frelse os, det er ubeskriveligt stort. Men hvad betyder udtrykket at smage og se? Og hvordan er det lige, at vi smager og ser Herrens godhed sådan i forhold til hans frelse mod os? Det gør vi 3 steder, og vi skal prøve at se på de her 3 steder sådan ganske kort. Det første sted, som vi skal prøve at kigge på, det er Bibelen. Og derfor har jeg selvfølgelig taget min Bibel med, fordi i Bibelen, evangeliet, det er et af de steder, hvor vi kan få lov til at se og smage, at Herren er god.
Fordi Bibelen, det er Guds ufejlbarlige ord. Det er Guds helt klare ord til omvendelse, til liv, til tro og til frelse for dig og mig, for alle os, der sidder herinde i aften. Det betyder også, at Bibelen er den eneste kilde. Bibelen er den eneste bog, hvor vi kan lære Gud virkelig at kende, sådan som han er, helt inde i hans dybeste væsen. Det kan vi kun gennem evangeliet. For sandheden er, at vi kan godt lære en masse gode ting om Gud gennem andre bøger, vi kan læse, andre opbyggelige bøger, der siger noget om Gud. Vi kan også kigge på naturen, der vidner om skaberen. Bibelen siger selv, at naturen vidner om skaberen. Men at lære Jesus Kristus som din personlige frelser, der redder og forsvarer dig på dommens dag, når du skal frem og møde den levende og hellige Gud. Ham, den frelser, lærer vi kun at kende gennem evangeliet. Så er der også det her udtryk med, at Gud han er et med sit ord. Grunden til, at vi kan smage og se, at Gud er god imod os i forhold til hans frelse, det er fordi, at han er et med sit ord. Det er sådan et udtryk, som måske godt kan virke sådan lidt diffus. Det kan godt være lidt mærkeligt. Det er noget, vi måske bruger sådan relativt ofte, men uden vi egentlig sådan lige helt ved, hvad det betyder, at Gud er et med sit ord. Det er måske et lidt gammeldags udtryk. Men jeg vil godt lige prøve at komme med et lille billede, der måske kan være med til sådan at forklare, hvad det vil sige, at Gud er et med sit ord. I dag der er lydbøger jo rigtig populært. Det tror jeg, mange af jer har fundet ud af, og der er efterhånden også rigtig mange forskellige slags tilbud på markedet i dag. Mange forfattere, de er også selv begyndt at indtale deres bøger, fordi at de virker sådan mere autentisk. De virker sådan lidt mere ægte, når det er forfatteren selv, som ligesom har indspillet eller indlæst sin bog. På den måde, der oplever man sådan lige ligesom lytter, at der er sådan en tæt relation mellem bogen og forfatteren, men faktisk også mellem mig og bogen. Sådan kan du måske prøve at tænke om Bibelen, fordi når du læser i Bibelen, så er det virkeligt. Det er virkeligt Guds ord. Det er virkeligt, helt oprigtigt, Guds egen stemme, som du hører, når at du sidder og læser i Bibelen, fordi Bibelen er indblæst af Gud. Det står der selv i 2. Timotheus kapitel 3. Så forfatteren til den her bog, det er ikke hvem som helst. Forfatteren, det er Gud selv. Så prøv at tænke lidt på det her med Bibelen som en slags lydbog. Derfor er det også så utroligt vigtigt, at du både lytter til Bibelens ord, både gennem forkyndelsen, men det er også rigtig, rigtig vigtigt, at du læser i Bibelen. Og derfor håber jeg virkelig inderligt, at du ofte, og du gerne dagligt sætter den ned, åbner din Bibel, og så læser, for at du der må møde den her frelser, for at du må møde Jesus som din personlige frelser, men også for at du må blive styrket i den tro, du måske allerede har, og blive bevaret helt ind til målet. Fordi det værste, der kan ske, det er, hvis vi tror, vi kan begynde at leve en bibelløs kristentro, altså uden vores Bibel. Du må aldrig bilde dig selv ind, at du kan leve en bibelløs kristentro. Det vil være det samme, som hvis du tror, at du kan dykke ned på åbent hav uden en iltflaske. Du kan godt tage sådan en rigtig dyb indånding, og så kan du godt holde vejret, og så kan du godt dykke ned, og så kan du faktisk godt svømme noget tid, og du kan også godt holde vejret. Men på et tidspunkt, så vil det luft, du nu engang har trukket ind, det vil slippe op. Og så vil en kvælning stille og roligt tage til, og så vil vi til sidst dø af det. Så alvorligt er det, og sådan er det faktisk også med Bibelen. En bibelløs kristentro er det samme som at tro, at vi kan dykke ned på åbent hav uden en ildflaske. Det kan vi ikke. Til sidst så vil vi dø af det. Derfor er mit budskab også bare her i aften. Pas på med at leve en bibelløs kristentro. Derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi læser i vores Bibel, fordi at her lærer vi, her ser vi, og her smager vi Guds dybeste og inderste godhed, nemlig at han sendte sin søn Jesus Kristus for at frelse os. Lad os nok lige prøve ikke at gå for meget væk fra mikrofonen her. Det var altså det første punkt, at vi kan se og smage Guds godhed i Bibelen. Punkt nummer to, det er nadveren. I nadveren, der får vi som kristne lov til at se og smage Guds godhed. I nadveren giver Gud dig nemlig to ting. Det ved jeg ikke, om du har tænkt over. Men for det første, så giver Gud dig syndernes forladelse, hver gang du modtager nadveren. Og for det andet, så styrker Gud dig i troen, når du modtager nadveren. Det gør han ikke bare én gang.
Men det gør han hver gang, du går op og modtager nadveren. Så prøv at tænke på det, næste gang du skal op og modtage nadveren, at nu får du helt konkret, nu får du helt fysisk lov til både at se og smage Guds godhed mod dig, nemlig Jesu legeme og blod. Så er der punkt nummer 3. Måske er der nogen af jer, der har gættet det. Det er dåben. Dåben er det sidste punkt. Her giver Gud os glimt af paradis. Det kaster ligesom skygger af sig af paradis. Han rækker dig sig selv. Han rækker dig troen. Han rækker dig Helligånden ind i dit liv. Fordi at ved dåben, der genføder Gud og giver os et nyt liv, hvor at vi bliver et med Kristus. Vi bliver et med Kristus. Det er ikke småting, det som der sker i dåben, selvom det kan være svært at forstå, og det er det også for mig. Det er noget, jeg mest bare har lært sådan at formulere med ord. Det her med at blive et med Kristus er svært at forstå, at det kan virke igennem dåben. Men det gør det, fordi at det er det løfte, vi har fået i Bibelen, og Guds løfter, de står fast. Det var de her tre punkter. Og de her tre punkter, altså Bibelen, dåben og nadveren, de har det til fælles, at de kaldes for nådemidlerne. Det betyder, at det er de her tre sådan primære værktøjer, Gud han har i værktøjskassen, som han kan trække op for at frelse os mennesker. Derfor er det også rigtig vigtigt, at vi ikke tænker sådan småt om de her nådegaver, som det hedder. Eller Guds værktøjer, som vi også kan kalde det. Det skal vi ikke tænke småt omkring. De må ikke bare sådan gå hen og blive en selvfølgelighed for os. Eller det, som er endnu værre, gå hen og blive en ligegyldighed. Fordi at dåben, eller Bibelen, dåben og nadveren indeholder Guds frelsermagt. Tænk over det. De indeholder Guds frelsermagt. I Bibelen så er der mange, som kræver tegn for Gud for at ville tro. Når man sådan læser igennem Bibelen, så er der rigtig mange, der sådan kræver tegn for Gud for at ville tro. Jeg har også mødt en del gennem tiden, som siger, hvis de bare lige kunne få det her tegn. Hvis Gud bare lige gad at give dem det her ene tegn, så ville de i hvert fald tro på ham. Men til det, der har Bibelen bare at sige i Hebræerbrevet kapitel 11, vers 1, at troen er fast tillid til det, der håbes på. En overbevisning om det, som ikke ses. Og Søren Kierkegaard, han siger noget lignende, som jeg måske tror, han har derfra, det ved jeg ikke, men han siger i hvert fald sådan her, at hvis jeg kunne bevise min tro, så er det ikke længere en tro. Altså hvis jeg kunne bevise min tro, så er det ikke længere en tro. Det synes jeg er meget godt sagt. Men alligevel, så kan samme tanke jo godt ramme os kristne nogle gange, at hvis jeg bare lige kunne få det her ene tegn, det kan jeg også godt tænke, hvis bare lige, Gud, hvis du bare lige gad at vise dig for mig, så ville det være meget, meget nemmere for mig at tro. Og i den forbindelse, der slog det mig bare, også da jeg skulle lave den her andagt, at vi som kristne jo netop har de mest tydelige og de allermest håndgribelige tegn fra Gud, nemlig Bibelen, dåben og nadveren. Og måske er de simpelthen gået hen og blevet så tydelige for os, at vi sådan er gået hen og blevet helt blinde for dem, så at vi måske egentlig bare i virkeligheden er begyndt at tage det lidt som en selvfølgelighed. Det ved jeg ikke, men vi har de mest tydelige og håndgribelige tegn for Gud, nemlig Bibelen, dåben og nadveren. Jeg tror, at vi igen og igen skal minde os selv om, men også minde hinanden om, hvad nådemidlerne i bund og grund er. Fordi i virkeligheden, så er det jo Guds konkrete og Guds fysiske redskaber, som han bruger for at række dig, Jesus Kristus. Og række dig syndernes forladelse og fred med Gud i liv, død og dom og frelse fra den evige fortabelse på dommens dag, når vi skal op og møde Gud. Den frelsemagt ligger der i Bibelen, dåben og nadveren, og derfor skal vi ikke tænke småt om vores nødmidler. De her redskaber Gud bruger for at række dig og mig, frelsen og sig selv. Så det at kræve tegn fra Gud for at ville tro, det er sådan lidt det forkerte sted at starte, kan man sige. I og for sig er der ikke noget galt med tegnene. Johannes evangelie er propfyldt med tegn fra Gud. Problemet er bare, at Guds rækkefølge som regel er omvendt, den er lidt anderledes, fordi at det er gennem troen, at vi får lov til at se de her tegn fra Gud. Troen er vores kristnes briller, kan vi sige, at det er gennem troen, at vi får lov til at se Guds tegn til os. Derudover, som der også allerede er sagt så flot her for bandet af, så er evangeliet også fundamentet for hele kristendommen. Det er hele fundamentet for, at vi overhovedet sidder her og er samlet her i aften. Det er fordi, at vi tror på, at Jesus han er vejen. Han er sandheden, og han er livet. Og det gør vi, fordi at vi alle sammen herinde forhåbentlig allerede har fået lov til at se og smage, at Herren er god. Yes, nu er jeg sådan lige slut med den sidste pointe her, som vi lige skal have med.
Fordi sole gratia her, det er jo efterhånden et gammelt koncept. Jeg var ikke sådan helt klar over, hvor gammelt det var, men det kom faktisk bag på mig, at det var så gammelt. Det kan man jo også godt se på bandet, er det ikke rigtigt? Nogle gamle nogen, ikke? Ja, ja. Ja, det kan godt være, den redder mig selv ud af bagefter. Men det er i hvert fald et gammelt, meget, meget gammelt koncept, og der har været stor udskiftning gennem tiden, både med bandet, udvalg, nye tiltag osv. Det er sådan hele tiden foranderligt, det er hele tiden dynamisk, og det er hele tiden sådan i udvikling. I aften så er temaet det her flashback til gamle dage, hvor der bliver spillet med det første band, det er super fedt at se, og en masse gode gamle sange. Og meget har forandret sig siden det startede. Og det giver mig lige en fremragende anledning til lige sådan at komme med min sidste pointe her i den her andagt her. Fordi den eneste grund til, at sole gratia stadigvæk eksisterer her snart 100 år senere, eller at luthersk mission snart er noget, der minder om 150 år, og at i 2023 kan vi fejre LMH's 100 års jubilæum, det er udelukkende fordi, at vi har en Gud, der er evig og uforanderlig. Det er han både i hans hellighed, og det er han i hans godhed. Herren var ikke bare god, da Bibelen blev skrevet, når vi læser smag og se, at Herren er god i salme 34. Så er det ikke bare noget Gud, han var engang. Nej, Gud, han er god, og det er Gud også i dag. Derfor er kristendommen, derfor er den kristne kirke, og derfor er Bibelen her. Det er ikke bare noget, som hører fortiden til. Og der kigger nok særligt på jer, unge mennesker. Det er ikke bare en gammel støvet bog, som hører fortiden til, fordi den er lige så aktuel, og den er lige så uforanderlig i dag, som den var for 2000 år siden. Og heldigvis for det, fordi så kan jeg også slå op i Johannes evangeliet, kapitel 19, vers 30, hvor der står, det er fuldbragt. Fordi at det er evigt og uforanderligt, så kan du også slå op i Johannes evangeliet, kapitel 19, vers 30, hvor der står, at det er fuldbragt. Det var Jesus' tre sidste ord for korset. Det er nogle af Jesu korsord. Og stærkere og mere vigtige ord er der ikke blevet sagt siden. Så hvis du kommer til Jesus med din synd i aften, hvis du folder dine fingre og beder Jesus om at tilgive dig, så er tilgivelsen det samme og klare direkte budskab også for dig i aften. Det er fuldbragt. Det er fuldstændig fuldbragt. Og hvorfor er det det? Jo, det er det netop fordi, at vores Bibel og Gud er evig og uforanderligt. Og heldigvis for det, så kan du slå op og læse, at din synd er fuldbragt, fordi at Jesu død på korset også gælder i dag. Og det gør den selv ind i en verden, hvor alt er foranderligt. Sole gratia er foranderligt, LMH er foranderligt, Luthersk mission er foranderligt. Men Gud er den samme. Gud han er evig, og budskabet og Bibelen er uforanderligt. Heldigvis for det. Det skal vi takke Jesus for. Bare lige her til sidst vil jeg lige opsummere, hvad vi sådan lige har set på. Hvordan er det, vi smager og ser, at Herren er god? Vi gør det for det første i evangeliet. Prøv at tænke om Bibelen som den her slags lydbog. Det er Gud selv, der har indtalt ordene. Det er Gud selv, der taler til dig. Derfor er det også sandt. Derfor er det autentisk. Og derfor er det heldigvis uforanderligt. Punkt nummer to, det var nadveren. At vi som kristne får lov til at modtage to ting i nadveren. Syndernes forladelse, og at Gud han styrker os i troen til at leve som hverdagskristne. Punkt nummer tre, det var dåben. Gud han rækker os paradis, og han genføder og giver os et nyt liv med Kristus. Vi bliver et med Kristus. Vi bliver lidt like this. Ja, det var ikke lige så sjovt som planlet. Vi har de her tre konkrete fysiske tegn fra Gud til os, som går ind og rammer de her sanser, som vi mennesker elsker. Nemlig det her med at høre, det her med at røre, det her med at se, og så det her med at smage. Gud, han er genial. Helligånden er genial. Bibelen, dåben og nadveren, de må ikke bare gå hen og blive en selvfølgelighed, som i værste fald kunne føre til en ligegyldighed for os. Men vi skal takke Gud for, at han netop har givet os dem, for at vi der igen kan få lov til at se og smage, at Herren er god. Det er fantastisk. Ja, vi skal bede. Herre Jesus, tak, at du har skænket os så fysiske og så tydelige og så konkrete tegn, som Bibelen, dåben og nadveren er, at vi kan gå hen og blive helt blinde for det. Jeg beder dig om, Jesus, at du vil åbne vores øjne på ny,
så vi må se, hvilken kraft og hvilken uforanderlighed, der ligger i Bibelen, i dåben og i nadveren. Tak, at du er evig og uforanderlig. Og tak, fordi at dit budskab, det giver genlyd 2000 år senere, det er fuldbragt. Amen.